Det Peter. Peter ejer ikke særlig meget. Han er nemlig fæstebønder under 1600-tallet. Peter er under Greve Hansenberg, som har en stor gård. Der er stor ulighed mellem de to, og det er Peter selvfølgelig rigtig ked af. Han ville ønske, det var lidt mere lige. Han ville ønske, at han måske havde en lidt større gård, og faktisk selv kunne måske lave lidt. Men det er ikke muligt. Årstallet er ca. 1600. Her har vi Peters søn, eller Peters efterkommer i ca. 1890. Han hedder Frederik. Frederik ejer en lidt større gård, fordi at det i 1700-tallet blev fæstebønden ophørt, og Frederik har nu udvidet sin gård. Frederik har både dyr og køer og heste og grise og alt muligt. Og kæmper for at også andre får lov til at få det. Han er rigtig glad for muligheden for det, så han nyder det. Peter har også en bror. Peters bror hedder Frederik. Frederiks bror hedder Karl. På 1890, der har vi det, vi kalder skønhedsprincippet. Skønsprincippet. Karl arbejder på en fabrik. Fabrikker vi nu er for fabriksarbejdere. I ca. 1890 indfører man arbejdsulykkeforsikringen. Det var også der kom med det, Socialdemokraterne. Vi vil ud med det. Vi synes, det skal være retfærdigt for arbejdere, også hvis de bliver skadet, og få mulighed for faktisk at få støtte og hjælp. Udover at hjælpe arbejderne, er vi her også for de ældre, som f.eks. Søren, som er Frederik og Karlas far. Der kom alderdomsforsørgelsen. Vi ønskede at det skulle være lige for alle, også ældre, og med mulighed for det. I 1933, der står Socialdemokraterne igen frem og laver Kanslergadeforliget. Det var hos Thorvald Stauning, hvor Venstre og Radikal Venstre var inde, og efter en længere diskussion til langt ud på natten, kom vi frem til, at vi skal tage første skridt mod velfærdsstaten. Og det er der, vi er i dag. Vi er Thorvald Stauning, lagde grundprincippet, og det er vi rigtig glade for. I 1960 nu, hvor vi er i dag, der ønsker Socialdemokraterne fortsat at hæve staten. Staten skal være med til at hjælpe de fattige, men det skal være med til at hjælpe alle. Vi skal fjerne uligevægten mellem rig og fattig, fordi vi skal have fællesskab til at støtte os. Det er ikke pas at enkelte mennesker efterlades, bare for at få kan få glæde ud af det. Det her, det er Sørens efterkommere langt ud i fremtiden. De arbejder på en fabrik. Og i dag, der har fabriksarbejdere noget af det bedste form for støtte, man kan få. Vi ønsker, at staten udbygges. Den skal simpelthen udbygges. Vi ønsker bedre sikkerhed for folket. Vi ønsker bedre service til landet, og vi ønsker mere fritid til forældrene, sådan så deres børn kan plejes. Ældre skal beskyttes og plejes, og ingen skal efterlades. Det er fællesskab, der skal tage over sig. Det nytter ikke noget at vi igen bliver tilbage hvor vi var før, som der Peter var her, hvor de rige, de tager alt. Vi er nødt til at hjælpes ad. Vi er nødt til at støtte hinanden. Så støt Socialdemokraterne, hvis du også mener det.